Jeg vil på det varmeste anbefale Andersen Steel. Jamen, jeg hedder Thomas. Jeg er fiskemester her på Vadhoved Dambrug, hvor vi lige har bygget et helt nyt dambrug, hvor vi kan lave ca. 450 tons om året. Jamen, vi blev anbefalet af nogle af vores kollegaer på vores anlæg, som sagde, at I var nogle driftige unge mennesker, og I fik lavet noget godt håndværk. Jamen, vi har valgt vores dobbeltmodel her, hvor vi har 4 kammer, og det vil vi gerne have, så vi har 4 kammer til hver kumme. Fordi når vi kører fuld drift, og det er sommer, så bliver vi nødt til at fodre over hele dagen, for at holde vores iltniveau så stabilt som muligt. Så med den løsning her, der kan vi fodre det hele på en gang. Vi kan fodre en kumme ad gangen. Vi kan fodre en kammer ad gangen. Der er simpelthen så mange muligheder for, at vi kan drifte, som vi vil. Jamen, vi har flere forskellige penduler hernede. Og det er fordi, her får vi lige fra 40 til 50 gram fisk, og så skal op og have til halv kilo fisk, 600-700 gram fisk i. Så vi har fået forskellige pendulstørrelser med, så vi kan alt efter, hvad størrelse piller vi får, om det er 1,5 til 2 mm, eller helt op til 6 mm piller kan vi håndtere. Vi skal bare skifte pendulen, og så kan vi justere højden indvendigt også. Jamen, det har været rigtig godt. Det er flinke unge mennesker, der kommer med gode idéer, og driftige folk og god kvalitet. Jamen, jeg vil på det varmeste anbefale Andersen Steel, og vil til enhver tid give en fremvisning af det produkt, jeg har lavet til mig, til interesserede. Så det vil jeg helt sikkert.